siden jeg har været 5-6 år, så har jeg været grebet af det at bevæge mig. Jeg har spillet fodbold i Brøndby, jeg har lavet en masse ting, jeg har kørt cykelløb. Og hele tiden det at være et med naturen, det synes jeg simpelthen er fantastisk. Og det vil jeg sige, det bliver ikke dårligere med årene. Jeg synes, man bliver frisk, når man kommer ud og motionerer. Man får mere energi i hverdagen til at lave forskellige ting. Man har simpelthen bare et overskud ud over det normale, synes jeg, når man kommer ud og rører sig. Selvom Kent Magelund altid har dyrket og fortsat dyrker masser af motion, betragter han ikke sig selv som hverken fanatiker eller sportsidiot. For Kent Magelund er det en livsstil, som giver ham øget livskvalitet. Samtidig fungerer Kent Magelund som en rollemodel for de elever, han underviser i idræt. Han beviser for de unge, at man sagtens kan dyrke motion, flytte grænser og sætte nye mål, selvom man ikke er helt ung længere. Nogle af de mål, som Kent Magelund har nået, og som har ført ham rundt i verden, er blandt andet 10 Ironman og 30 maratonløb. Dette er historien om en mand, der har gjort motion til en levestil, og som gennem sit politiske arbejde som formand for Idræts- og Fritidsudvalget i Brøndby Kommune og sit job som lærer og idrætskonsulent ønsker at påvirke andre, så de også finder glæde ved at dyrke motion og leve sundt. Living for it. Ironman. Når man træner i Danmark, hvor der er næsten altid vind, så selvfølgelig er vinden lidt kraftigere her, men ellers så synes jeg, det er meget lige det danske forhold. Men selvfølgelig er bakkerne jo det, der er fordelen ved at være her. Og så klimaet er lidt mere råt, ikke? Så på den måde giver det smager god træning, ikke? Altså det så sørger jeg for selvfølgelig at få så meget træningsmængde på, fordi det er godt vejr. Man kan tage nogle længere ture og nogle længere pas hernede. Nogle gange kan man lave kombinationspas, så man for eksempel cykler og så løber bagefter. Så træner simpelthen de ting, som er i konkurrencen. Og så vil jeg sige, så tænker man jo konkurrencen igennem. Altså på et mentalt plan, der løber man. Det fylder jo meget ens liv indtil op. Altså man er jo altid lidt sommerfugl i maven, selvom man har prøvet det flere gange. Og der kører man, der tænker løbet igennem tit, når man kører det ud. Så nu er man ude på de 180 km, og nu skal man spare sig lidt og huske at spare lidt, og hvordan må det går. Og, altså, man tænker mange tanker omkring løbet, for mentalt at lade op, og så håber man selvfølgelig på hver tur, man er ude, at det går bedre og bedre, ikke? Så man føler, at man er fuldstændig både mentalt og fysisk klar, når man skal i gang.